Så her har vi to af vores katte. Det er lidt sky, men stadig kælen. De begge to kommer fra en dyreværnssag. Det eneste her, det er Vanilla. Hej Vanilla. Hej skat. Og den anden her, det er Karamella. Og de to er virkelig, virkelig glade for hinanden. Som du kan se, de er virkelig tæt knyttet. Og de skal ud til en fantastisk familie sammen. Skal du sige hej til os, Karamella? Jo. Og begge to er lidt stresset ved her, men de er stadig virkelig kærlige. Hej, Pia. Jo. Og det er dejlige katte.